hinanden, som om de mødes ligesom to elskende med hinanden, de mødes i skoven, tættere og tættere på hinanden, tættere og tættere på hinanden. Forestil dig, accepter den tanke, at vi snor simpelthen et reb omkring her, et reb omkring, således at det er som om, vi går helt hernede omkring din arme, helt ned omkring din arme. Forestil dig, at det er som om, med forestillingsevner, for det er vigtigt, at man har en god forestillingsevne, når man skal hypnose. Så jeg vil gerne bede dig om at forestille dig, at her i den her hånd, der ligger vi en tung bog, som tynger din arm ned. Forestil dig at acceptere den tanke, hvordan din arm bliver tynget ned, bliver tungere og tungere. Jeg vil gerne bede dig om at forestille dig, at den her hånd, der binder vi en gasballon på, som trækker den op, og nærmest hånden svæver mod loftet, mens den her bliver tynget ned, bliver tungere og tungere. Tungere og tungere, i helt eget tempo bliver tynget ned, bliver sværere og sværere at holde. Vi lægger en bog mere på, som bliver endnu tungere, mens den her bliver trukket mod loftet. Bliver så trukket mod loftet, nærmest hånden, den kan svæve. Accepterer den idé, den tanke, mærk det, følge, fornem det, hvordan den svæver mod loftet, mens den her bliver tynget ned. Bliver tyngende, bliver tungere og tungere, mens den anden bare svæver mod loftet. Det er det super bare ud i gang. 1, 2, 3, og kig op, og så gå endnu dybere ind i dig selv. Helt ind i dig selv, bare slap helt af fuldstændig af. Accepter den idé, den tanke, at det er som om dine øjne er fuldstændig limet sammen, og du vil ikke kunne åbne dine øjne, selvom du prøver. Du kan prøve, om du kan åbne dine øjne, du vil ikke kunne åbne dine øjne, du gør det godt, bare så fuldstændig. Gå endnu dybere, gå helt ind i dig selv, Kåre, helt ind i dig selv, dybeste indre, og slap fuldstændig af. Og du accepterer den idé, den tanke, at nu tager jeg din hånd, som er fuldstændig afslappet, bare slap af, og forestil dig, at vi stikker hånden herned i en spand fyldt med istandinger. Det er bare koldt, og det, man alligevel er det koldt på en behagelig måde. Det er som om, accepterer den idé, den tanke, at din venstre hånd, den mister alt følelse. Den her kolde is, som nedkøler din hånd, gør, at den mister alt følelse, fuldstændig kold og følelsesløs bliver din hånd. Og mens du har hånden dernede og fokuserer på det, og mærker, hvordan alt følelse forsvinder fra din hånd, så bytter jeg rundt på alle bogstaverne inde i dit hoved og i alfabetet inde i dit hoved. Så når jeg om et øjeblik tæller til 3, og du kommer tilbage her til rummet, så vil du ikke kunne huske, hvad du hedder, og du vil ikke kunne stave til dit navn. Og 1, 2, 3, åbne øjnene. Hej, hvordan er det? Er det koldt for fingrene? Det er sommerlige, ja. Ja, okay. Hvad er du hedder? Jeg er Kåre. Du hedder Kåre. Okay. Ja. Kan du stave til det? K-A-A-R-E. Okay. Ja. Og så. Fuldstændig af. Slap fuldstændig af. Bare accepter den idé, den tager med. Slap fuldstændig af. Mærk, hvordan den summer i mine fingre, den her følelsesløshed. Jeg vil gerne acceptere, at din hånd er fuldstændig følelsesløs. På en skala fra 1 til 10. Hvor er vi så henne, sådan rent? Hvor meget mærker du nu? Ingenting. Ingenting overhovedet. Super. Og vi putter hånden ned igen. Mens du sidder der med hånden dernede, vil jeg gerne bede dig om at gå endnu dybere ind. Så du slapper endnu mere af. Slapper fuldstændig af. Det er som om, hvad når jeg slår i panden her, så prøv at dobbelt så dybt. Fordobler du den her følelse af ham, så gå endnu dybere ind. Endnu dybere ind i dig selv, fuldstændig af. Accepter, at det sker, forvent, det sker, føl og fornem det. Og mens du sidder der, slapper fuldstændig af, så vil jeg slet tallet 7 fra din bevidsthed. Tallet 7 vil nu være forsvundet fra din bevidsthed. En gang for alle er tallet 7 forsvundet fra din bevidsthed. Du sidder bare der og slapper fuldstændig af, og du går endnu dybere ind i dig selv. Og om et øjeblik, så vil jeg lige kalde tilbage og tælle tilbage her til rummet. Lige et øjeblik, og sætter tilbage her til rummet også. Og det gør jeg på 1, 2 og 3. Yes. Hvordan var det lige med den her? Er du ved at komme lidt følelser i tilbage i den? Ja, jeg kan godt mærke den. Ja, prøv lige til, om du har alle dine fingre tilbage. Og jeg har mine fingre? Ja, kan du tage dem på sådan 1, 2, 3, 4, 5? Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Jeg burde have 10, ikke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
kun en 10. Ja, der er 10. Ja. Okay. Nej, lige eller andet der. Ja, der mangler en. Ja, på et tidspunkt. Så. Og så. Så den her arm, din venstre arm, den vil blive stiv som stål fra skulderen til albuen og hævet til hånden. Skulder, albu, helt op til hånden. Den er stiv som stål, og den vil du ikke kunne rykke den. Stiv som stål, som jeg slipper den, vil være stiv som stål. Stiv som stål. Bare forbi den her position. Forbi den her position med din venstre arm. Men vil du acceptere den idé, den tanke, at om du øjeblik, så den her højre hånd, det vil føles som om, at der er både tre heliumsballoner til din højre hånd, og den begynder langsomt i dit helt eget tempo, langsomt begynder den at stige, langsomt begynder din højre hånd at stige, stille og roligt, langsomt begynder den at stige, accepterer det sker, forvent det sker, den begynder at stige, den bliver trukket, nærmest som bliver trukket mod loftet, trukket mod loftet, den stiger højre. Den her arm, der bare stiger længere og længere, helt i dit eget tempo, kører den bare stille og roligt mod loftet, stiger bare stille og roligt mod loftet. Mens den anden arm, den venstre arm, er bare stiv som stål. Og jeg sidder lige og læser et ganske kort i en bog med her, mens den der arm, den stille og roligt kører opad mod loftet. Kører bare deropad i dit helt eget tempo. Til toren. Der er ikke guitar. Snakker sådan her, helt stille og roligt. Kør din hånd bare stille og roligt mod loftet. Stille og roligt mod loftet. Så vil jeg lige bede om at komme ganske kort op. Når jeg beder dig om at åbne øjnene, så vil du have den idé, den tanke, at du er en af Danmarks bedste guitarister. Du er i gang med at arbejde på dit nye album. Og du vil opleve, at den kvinde, der er til stede her i rummet, vil du tro er Jesper Binser fra DRD. Og du vil rigtig, rigtig gerne have lov til at spille et af dine nye numre fra din nye serie for Jesper Binser. Og prøv bare at tage armen ned langs siden, og så bare lige åbne øjnene en gang, og så kig over på din guitar derovre. Og så har vi jo fået besøg af Jesper her, som godt kunne tænke sig, at du lige spillede et nummer. Jeg ved, du er i gang med, er du ikke i gang med en ny CD? Jo. Ja. Jesper, han vil rigtig gerne høre et af de nye numre. Det kunne være, det kunne være rigtig fedt. Vil du... Ja. Okay. Har du mod på det? Ja. Det er bestemt lidt, eller... Hvad hedder det? Hvad for et vil du foreslå? Jamen... Jeg har faktisk ikke lavet navn til det endnu, men det kører nogenlunde sådan her. Ansat som træner i Brøndby. Du blev ansat som træner i Brøndby, og jeg kommer tilbage, og du åbner bare øjnene, og jeg kommer bare tilbage igen. Hej. Hej. Jeg hørte, du får nyt job. De har fyret af ekspedanen, så skal du tage over. Okay, ja. Ja. Hvordan regner du? Hvad bliver ambitionen? Så? Jamen, vi skal jo forsøge at klare i går ned, så. Ja. Og det bliver svært. Ja. Men er det noget, du er mand for? Ja, bestemt. Ja, bestemt. Du har altid været Brøndby, man er i hvert fald. Jo, ja, det er min. Så det ser du som din livsopgave? Ja, det er mit projekt. Det er dit projekt? Ja. Det er bare super, bare sove og slappe af. Helt sove og slappe af. Slappe helt fuldstændig af. Og bare nyde. Om et øjeblik, så vil jeg tælle dig tilbage her til rummet. Det vil gøre, at vi har tællet tallene fra 1 til 10. Og du vil åbne øjnene på 5 og være klar, frisk og vågen på 10. Og jeg tæller nu 1, 2, 3, 4. Åbne øjnene på 5. 6, 7, 8, 9 og klar for at skrive på 10.